God eftermiddag og velkommen til denne her debat, som jeg har glædet mig meget til. De næste sådan tre kvarter skal vi tale om, hvordan HIV-positive kan have et bedre liv. Jeg skal lige sige, at vi bliver optaget på video herover, så hvis man nu synes, uha, der er der noget med noget, så kan man lige lade være med at sætte sig lige foran linsen, ikke? Noget med en dårlig hård dag, eller hvad det nu kan være. Og så er det Gilead, der sponsorer, Gilead vil jeg have sagt, som sponsorer vores debat, så er det også deklareret. Jeg har fornøjelsen af tre vidunderlige politikere skyndt dig op på scenen til mig. Allerførst Sisse Marie Welling, sundhedsborgmester om i København, men nok så væsentligt også i den her sammenhæng, formand for sundhed og ældre i KL, altså hele landets store sundhedsområde. Så på den måde, så når vi først har talt med dig, så har vi talt med hele Danmark, altså i hvert fald alle kommuner, der findes. Ikke også Hjildi sagt, du kan komme herop til mig, medlem af Sundheds- og Omsorgsudvalget og Socialudvalget i Københavns Kommune. Nok så væsentligt, at vi også har styr på jer. Og Dorte Adelsbæk, næstformand i Sundhedsudvalget Danske Regioner. Se, nu er vi... Det er jo medspillere. Nogle gange lyder det som modspillere, men det er medspillere, når det kommer til sundhed i det her land, til kommunerne. Og for øvrigt også virkende i Region Sjælland. Se, jeg kunne godt tænke mig, at I med den tillid, jeg har til jer, nu når vi skal til at slå myter ihjel om mennesker med HIV-positiv mennesker, at I så giver til kende, hvor meget I egentlig ved. Fordi der er jo myter, og det kaldes jo myter, og de er nogle af dem sande, og nogle af dem er falske. Og vi bliver nødt til at kunne tale lidt mere åbent om, hvordan det er at leve med HIV, og hvordan vi passer godt på hinanden i det her samfund. For så kommer vi ikke videre. Er I med på den? Mm-hmm. Ja. Og så kunne jeg jo godt tænke mig, Sisse Marie, hvis du lige kommer herover, så er der lidt mere plads op på scenen. Fordi jeg kunne godt tænke mig, at I i salen hjalp politikerne lidt, fordi måske ved I noget. Jeg kan se, der er lidt tungt ekspertområde herover. Det er måske, hvis I nu rykker lidt altså herover, så ikke falder over den der, så bliver det lidt mere jævnt fordelt, ikke også? Altså sådan lidt, ja. Fordi så kunne I måske vælge jer sådan, altså I kunne være Sisse Marie-holdet, og så kunne vi sige, at så var Hjildis holdet her midt i det hele, og så kunne det måske være sådan et lille Dorte-hold herover også. Altså sådan... Ikke også? I med mig. Fordi så er vi i det sammen. De første tre spørgsmål, jeg stiller, er det mest bare lige for at varme op. Og der må man faktisk gerne lade være med at stemme, hvis det er grænseoverskridende, fordi vi har jo lige hørt fra vores altså vidunderlige menneske, Jakob, som fortæller om, hvordan det er at tage HIV til sig og gøre det fra en diagnose til min HIV, som du så flot fortæller. Og det er en proces, så det er jo ikke alle, der sådan har lyst til at fortælle om, hvor de er henne her. Men jeg kunne godt tænke mig, hvis I lige griber jeres stemmekort, I har en rød og en grøn alle sammen, at gå med mig. Og så synes jeg, vi skal, hvis man har lyst til at deltage, man skal ikke, så kunne man jo godt sige, hvem har haft ubeskyttet sex? Jeg kan godt gå først. Der er nogen, der sidder her og joker lidt. Det kan også være en ventil. Hold da op. Okay, kan man sige, at vi er i et trygt rum, hvor der ligesom ikke er nogen, der har noget at lade nogen høre. Hold da op. Tusind tak. Hvor mange har taget en HIV-test? Der kunne jeg jo egentlig godt have tænkt mig, at alle dem, der havde viftet med en grøn, i virkeligheden også havde viftet med en grøn nu. Ja, egentlig, tænkte jeg umiddelbart. Ja, tusind tak. Tusind tak. Og så lad os da lige tage den sidste med. Hvem er HIV-positiv? Ja. Tusind tak for at deltage. Nu har vi jo allerede ligesom fået lagt et rum, hvor man godt kan tale om ting, tænker jeg. Ej, hvor er det dejligt. Se, det første vi skal tale om, det er stigmatisering. Fordi det er en udfordring. Det kunne vi også høre, de af os, der hørte med på Jakobs historie, at der er fordomme og forestillinger om, hvad det vil sige at være et menneske, som er HIV-positiv. Så den første myte, jeg lige skal prøve på jer, der skal vi jo så sige, det tror jeg på, eller det tror jeg ikke på, det hedder, ubehandlet HIV smitter via spyt. Og I kan kigge ned i jeres backing group, hvis I er lidt i tvivl. Ubehandlet HIV smitter via spyt. Den er da helt hjemme. Der er ikke noget, men alle er enige om, at det er falsk.
Det er lige før, jeg tænker, det skal vi ikke bruge så meget krudt på. Men bare fordi vi er et oplyst rum her, betyder det jo ikke, at alle er det i hele verden. Så lad os da lige prøve at høre en gang, hvad man kunne opleve, hvis man nu mødte noget andet end det oplyste rum. Øjeblik, bliver der sagt nede i afdelingen for lyd. Nummer 1, ja, ja. Tilbage i 80'erne, så var det jo sådan, at nogen de skrubbede toiletbrættet ekstra, hvis der fandt ud af, at en har brugt det, der var HIV-smidt, eller smidt kaffestille ud, og så videre. Og det ved jeg også fra langt ud i min egen familie, hvor der var noget tilbage i 80'erne, hvor man simpelthen smidt kaffestille ud, efter en havde brugt det, på grund af uvidenhed dengang. Og det tror jeg ikke finder sted i dag. Men jeg tror, der er stadigvæk meget uvidenhed om, at en HIV-smitte, der er velbehandlet, ikke kan smitte i dag. Heldigvis trods alt. Og det betød jo sådan, at I alle tre havde fuldstændig styr på det. Så jeg da, Dorte, lige tøve lidt? Altså, det er fordi, jeg skulle lige se, om min hold, de svarede jo. Nå, okay, for det var fordi, du var... Jeg er jo på hold, så jeg er jo soldatisk. Ja. Sådan taler en rigtig politiker. Ikke noget med at gå forrest i forhold til baglandet. Man skulle gerne blive genvalgt, ikke? Er det ikke det? Ja, ja. Tusind tak for at være så kloge. I får lige en hånd for at svare rigtigt i virkeligheden på den første minute. Vi bliver lidt i sporet i afdelingen for stigma. Den næste udsagn hedder, personer med HIV kan godt få børn. Der er fuldstændig klar linje. Skal vi ikke lige, og det er så der, hvor jeg tænker, nu skal vi også lige ud og høre, hvor har vi nogle mikrofoner? Der blev jeg der lidt. Det bliver jo svært ellers. Tusind tak. Lad os lige få Susanne Dam Poulsen på banen her, fordi altså, når du har din egen mikrofon, så kom du lige op til mig, så kan vi lige tale ud til hele folket her. Professor og overlæge, doktor med afdeling for infektionssygdom på Rigshospitalet. Du er også Jakobs læge, og derfor så ved vi allerede, at I har et rigtig godt samarbejde. Prøv lige at tage os med ind i det der med, den velbehandlede HIV-positive kan godt få børn. Hvad er det, der er sket? Jamen, der er jo sket det, at hvis man ser på ubehandlet HIV, ingen behandling, der vil omkring en fjerdedel af kvinder, som er smittet med HIV, de vil få børn, der også er smittet. Ja. Så det er jo en kæmpe forskel, at vi nu med god behandling kan sige til kvinder med HIV, som godt vil have børn, at der er fri leg. Der er fri leg. Hvad skal der til for, at der er fri leg? Der skal det til, at de får behandling, de tager behandling, gerne hver dag, og at deres HIV-mængde er umålbar, når vi måler i en blodprøve. Så det kræver for eksempel et tæt samarbejde, en tæt kontrol og tæt samarbejde med lægen? Vi plejer at sige til kvinder i den fødedygtige alder, at de er velkommen til at prøve at blive gravide, men når de er gravide, så vil vi rigtig gerne vide det. Fordi så har vi et lidt tættere kontrolprogram, og det er sådan, i hvert fald i hovedstadsområdet, at alle kvinder med HIV, som bliver gravide, bliver henvist til Hvidovre Hospital, som har sådan en specialiseret enhed, hvor at de har jordmødre, de har sygeplejersker, de har læger, som er bekendt med, hvad gør man i det tilfælde, at en kvinde med HIV gerne vil have barn. Hvor er det vidunderligt, for nu er vi jo allerede ude i det der med, at det må tro hele sundhedsvæsenet, som er styr på de HIV-positive eller ej, men det kan vi altid vende tilbage til. Tusind tak for dit bidrag. Tine Laursen, kom lige op til mig. HIV-rådgiver og psykoterapeut, og du er jo en af dem, som møder nogen, der får at vide, at de er HIV-positive. Og når jeg sådan spørger til det der med at få børn, fordi det er jo det lange perspektiv, altså at livet faktisk fortsætter rigtig godt, hvis vi passer godt på sygdommen og opfører os fornuftigt. Men det er jo ikke den oplevelse, man sidder med lige, når man får svaret nødvendigvis. Hvad er det, du møder? Jeg vil sige... Og der skal du mikrofonen helt op til. Jeg vil sige, at det, der er så kendetegnet ved HIV, det er, at vi kan simpelthen ikke sammenligne det med andre kroniske sygdomme. Og så synes jeg, at den reaktion, folk får, lige når vi fortæller, du er HIV-positiv, den har ikke ændret sig en tøddel i de 35 år, jeg har været med. Folk får stadigvæk et chok, lidt ligesom du fortæller. Og det er stort set alle, også dem, der er så søde at gå ind og tjekke, om de nu stadigvæk er negative, de får stadigvæk et chok. Så du kalder det, da vi talte om forleden dag, der sagde du så, de går i stenet chok. Ja,
Hvad er det for et menneske, du møder, som er gået i stenet chok? Faktisk, at Jakob fortalte det meget godt. Der kunne godt være nogen, der ikke var der. Jakob var der før. Måske vil du komme op, Jakob, lige at stå med her, så vi lige kan sige hej til dig. Ja. Jeg synes, de fleste de reagerer, som du fortalte, at det er som om, man går i en osteklokke de første par dage. Man kan ikke høre, hvad læge, sygeplejerske siger. Det skal gentages nogle gange. Man bliver frygtelig bange for afvisning og også død, selvom man har hørt en dygtig læge fortælle, du kommer ikke til at dø af det, du kommer til at leve med det, du skal have medicin hver dag. Mm. Alligevel så kommer der en enorm kraftig reaktion. Og den reaktion, den kan tage alt for nogle få, er det måske 4 timer, så, hvor vi så bliver siddende med den og får indkaldt pårørende, der kan hjælpe videre. Mm. Men det kan også godt tage flere uger, måske helt op til en måned, hvor vi er i daglig kontakt, i hvert fald ugentlig kontakt, og fortsætter den kriseintervention, der skal til. Mm. Jakob, du fortalte rigtig fint om det før, men der var måske enkelte, der ikke var der. Den der dødsdom, der kommer rullende ind, kan du ikke lige prøve at sætte nogle ord på? Altså stenets chok, hvordan føles det indenfra? Jeg kan holde, taler du. Ja, det, altså jeg kom jo ind efter, at jeg var blevet testet for kønssygdomme, og alle mine svar var så ikke kommet, og så skulle en dag efter, jeg tænkte ikke over, at det kunne være HIV. Og det var sådan en chok, altså sådan et nej, sagde jeg bare, altså, fordi så altså, gik klappen lige pludselig ned, okay, det var ligesom det, der, det var simpelthen HIV, det var det, lægen sagde, og det var, altså, først var det jo så frygten for, om jeg havde smittet min daværende partner, eller andre, jeg ligesom var bange for, ikke? Mm. Noget, jeg ikke lige fik sagt før, det var jo, at lægen sagde så til mig, hun blev ret overrasket over min reaktion, og hun sagde så, lægen inde på Rigshospitalet, at hun oplevede altså, at folk de var sådan lettet egentlig, når de fik HIV-diagnosen, fordi så var det værste ligesom overstået. Nej, inden på Bispebjerg, ikke Susanne. Nej. Det er jo fedt, så er der allerede krig mellem hospitalerne her. Genialt. Ja. Og det kunne jeg godt med, det kunne jeg ikke rigtig bruge til noget. Det var sådan, altså det, min reaktion var min reaktion, det var ikke, ja. Så. Tak skal du have. Ja, og tak skal du have. Et stenet chok og noget, som er nærmest føles som en dødsdom, det lyder altså meget, meget voldsomt. Hvad tænker du, Hilde Sagtugan? Jamen, jeg havde muligheden for at høre Jakobs historie, og det gjorde stort indtryk på mig, især fordi, at det tog dig næsten et helt år at få bearbejdet det igennem til at kunne dele med måske en af dine nærmeste, din mor. Det tænker jeg må være meget, meget hårdt, også den proces, altså det er lang tid, et helt år i et menneskes liv, så der er jo mange ting, der skal arbejdes med. En ting er helt konkret med hjælp fra sundhedsvæsenet, men også hele det der psykologiske, det sociale og løfter og indsats er jo et måske overset eller underprioriteret område, som jeg synes, du fik gjort det meget tydeligt med din personlige historie, så tak for at dele den med os. Mm. Jeg tænker, vi skal skynde os og kaste os over en myte mere, så vi kan få punkteret, skulle der være noget, som er ude at gå, eller vi skal få diskuteret, hvis der i virkeligheden er noget, vi skal tage os af. Jeg har en myte her, som hedder... Hver anden ansatte i sundhedsvæsenet omgås en patient med HIV med forbehold. Og fagprofessionelle kunne jo være tandlæger, det kunne være læger, det kunne være sygeplejersker. Altså. Ja. Og du siger, det kan da ikke være rigtigt, eller det tror du ikke på. Altså, at der er nogen sundhedspersonaler, som egentlig har forbehold. Hvad får dig til at sige, at jeg holder, du taler? Jamen, jeg ved godt, at jeg skulle have sat grønt, for det hørte vi før. Men jeg vidste ikke, før jeg hørte det her. Så derfor så tænkte jeg... Så du var ekstra ærlig? Ja. Nej, altså, hvor fint. Jeg vidste ikke, jeg synes, det virker. For jeg synes, jeg kan forstå måske en eller anden, der ikke er sundhedsfaglig, reagerer sådan. Men når man er sundhedsfaglig, så ved man jo... Altså, så synes jeg, man må vide mere. Ja. Og så det kom faktisk... Det troede jeg ikke på. Var det det samme, der skete for dig, Hilde? Du fik lige skiftet der, da du så ned i backing group. Nej, det er fordi, jeg blev lidt forvirret. Ja, nej. Okay. Nej, helt oprigtigt. Jeg troede heller ikke, der var så meget for dem. Og jeg blev lidt desværre bekræftet i det, fordi jeg var lige inde at læse på HIV Danmarks hjemmeside, hvor der var en artikel omkring en tandlægebesøg, som gjorde ret stort indtryk på mig. Ja. Fordi der var den der bekymring omkring... Kan det smitte? Ja. Fordi den her person. Hvad tænker du, Sisse-Marie Valeng? Det er jo voldsomt, ikke også? Altså, at man i virkeligheden har hver anden, som burde, synes vi, have sådan en indsigt, som viser sig at være måske meget bange for at behandle en med HIV. Men jeg tror også, det handler om
undskyld min stemme, det er ikke, fordi jeg har været i byen hele natten. Mine børn er bare hostet så siger på mig. Vi det. Så siger de har faktisk bare hostet på mig, så jeg tog syg på folkemødet, og det blev ikke bedre på min stemme. Alt er okay, vi har indfordret dem. Så I må lige være over med mig. Nej, men jeg tror, det er fordi, at altså, da HIV kom i 80'erne, så er det sådan en kollektiv traume, der er en hel generation. Og det er jo ikke kun i LGBT+-miljøet, det er jo en hel generation af unge, som dyrkede ubeskyttet sex, og lige pludselig så blev det noget, der kunne være med livet som indsats. Og vi har jo ikke som samfund ligesom fået, punkteret alle de myter, der ligesom er kommet, så derfor går de myter jo også på en eller anden måde i arv i generationer, og derfor er der et kæmpe arbejde, som vi har med at få aflevet alle de myter, der er, for der er sket rigtig meget fra epidemien kom i 80'erne, og blæste ind til i dag, der er sket rigtig meget i forhold til behandling, der er sket rigtig meget i forhold til, hvad vi kan, og der har vi stadigvæk en opgave med at få aflevet myterne, og jeg tror, der er nogle steder i landet, hvor der måske så er færre myter end andre. Jeg håber, at der er lidt færre i København, fordi vi har så stort LGBT+-miljø, men jeg altså, siger heller ikke, at det ikke er, fordi man kan møde det i en by som København, men jeg tror, vi har som samfund en opgave med os at uddanne hinanden i, hvad er HIV for en sygdom i dag, fordi når alle fortæller om, at de har den reaktion, de har på at få at vide, at man er HIV-positiv, så er det jo også, fordi man tænker tilbage til, hvad var det at være HIV-positiv i 80'erne eller start 90'erne. Der er masser af dårlige undskyldninger selvfølgelig for at være uvidende, det er klart, det findes jo. Men lad os lige prøve at høre en gang, lad os få lydklip 2, nu skal vi lige høre, hvordan det opleves, kan opleves. Der er stadigvæk meget stor uvidenhed og fordomme omkring HIV, fordi man er ligesom ikke blevet opdateret. Den gamle skræk fra 80'erne og 90'erne, den sidder stadigvæk i folk. Så i det øjeblik, jeg for eksempel kommer hjemmeplejen på et plejehjem, på en hospitalsafdeling, hvor de ikke ved noget om HIV, så kan jeg jo godt risikere, at de lige pludselig kommer ind i rumdragter og med handsker på og behandler mig anderledes. At de bliver bange for at røre ved mig, bliver bange for at hjælpe mig. Anders Dahl, vil du ikke lige folde det ud for os? Kom op til mig, antropolog og konsulent i HIV Danmark. Hvad betyder det sådan et møde der? Altså, vi håber, det er bedre i de store byer. Jeg ved ikke, om det er okay at være uvidende på landet, men vi håber da, at det er bedre i de store byer. Men hver anden møde, altså 45%, ikke? Det er næsten hver anden møde med en sundhedsfaglig, som forhåbentlig ikke er i rumdragt, men med det der forbehold, hvad siger det dig? Og du skal lige have mikrofonen helt op på hagen, siger det bare. Jamen det siger mig bare, at der er ekstremt meget uvidenhed i almen befolkningen og blandt sundhedspersonaler. Altså mener hende, der arbejder på et plejehjem, hun ved ikke mere end hende, der går ned på gaden, fordi der er ikke i sundhedsuddannelserne involveret noget HIV-undervisning, og det bør der, altså mener, fordi det er i sundhedsvæsenet. Det er der, man møder mest stigma. Det er ikke i sportsklubben, det er ikke på studiet, det er sundhedsvæsenet, man møder mest stigma. Og selvfølgelig, fordi det er også der, folk føler det naturligt at sige til tandlægen, hvis man kommer ind med et brækket ben, så sige, at hey, jeg vil bare lige sige, at jeg er HIV. Men man kan jo spørge sig selv, fordi det betyder jo ikke noget, hvis man har brækket ben eller går til tandlægen. Spændende. Så det ligger faktisk et etisk dilemma over på vedkommende, som er HIV-positiv. Tusind tak for at rejse den problemstilling. Og lad os da lige komme godt omkring den, når nu vi er i gang. Lars Christian Østergren, direktør i S-Folket, kom op til mig. Så kan man selv bestemme, om man vil fortælle, at man er HIV-positiv eller ej. Hvad tænker du om det? Men det synes jeg da egentlig sagtens, man kan. Ja. Især fordi vi ved, folk, der er velbehandlet, de ikke kan smitte med HIV. Så vi scanner lige sundhedspersonalet og tænker, ja, du er fra landet, du ved ikke noget. Jeg gider ikke engang tage debatten, så derfor så lukker jeg bare i. Hvad siger du til det? Jamen, det kan jeg godt forstå, man gør. Ja. Men det er jo også på en måde lidt trist, at man er nødt til at gøre det, for ikke at blive mødt af den her diskrimination eller stigma fra en sundhedsfaglig person, som man tænker burde vide bedre. Kan du genkende det fra dig selv? Ja. Fortæl. Jeg lever selv med HIV. Og jeg tænker da samtidig, når jeg er i nærheden af sundhedsvæsenet eller min tandlæge, at måske jeg bare skal holde min kæft. Altså jeg tænkte faktisk den anden dag, hvor jeg var ved en ny tandlæge, hvor de sådan lige går igennem, at der er noget medicin, du får, hvor jeg siger, ja, det er der. Jeg har også lungesygdom, så der er også noget medicin. Og så kunne du gemme det lidt ned. Den ind, og så kørte hun træt i det, fordi der får man virkelig meget medicin på den sygdom. Og så lod jeg være med at komme ind på min HIV. Ja. For jeg gad simpelthen ikke, at de skulle begynde at tage ekstra gummihandsker op og alt muligt andet på, som vi samtidig faktisk hører i AIDS-fonden blandt dem, der kommer til rådgivningen ved os.
at sygeplejersker tager 2 par gummihandsker på, når de skal håndtere folk med HIV og sådan. Ja. Altså, man orker det ikke. Nej, man orker det ikke. Tusind tak skal du have. Vi skal nok høre mere fra dig om lidt. Altså, så det er faktisk patienten, der skal være den voksne. Hvad siger du til det, Dorte? Jeg synes, det er et skråplan umiddelbart, men hvad tænker du? Absolut, jeg var også lidt overrasket over det. Jeg er uddannet sygeplejerske og kommer fra landet af. Tak jeg for at boste den myte. Så, ja. Og det er jo meget fint, som antropologen siger, at man skal nok undervise i det. Jeg mener, jeg vil undervise i det, for det, der var ude i, som jeg husker dengang, og som jeg var ung og teenager i 80'erne og 90'erne, at der var det faktisk tandlægerne, der satte der på dagsordenen med det, at de skulle bruge handsker. Så når man som sundhedspersonal er enormt veluddannet, at man agerer på den måde, så kommer man jo også til samtidig at skabe utryghed og skræmme. Mm. Og så mener jeg, at jeg på sygeplejestudiet lærte, at hvis man blev stukket af nål, skulle man faktisk have 25 liter blod ind i. Det er alligevel ret meget, altså for at kunne blive smittet, og hvis der sidder nogle lægefagl, så må jeg godt rette mig, hvis det ikke er rigtigt. Men jeg var ikke så overrasket, at jeg så sundhedspersonale, for jeg tror simpelthen stadig, at det er uvidenhed, og de skræmmekampagner, vi havde tilbage i 80'erne, de har bestemt ikke gjort det bedre. For jeg kan kun huske én ting, det var farligt at dyrke sex, og hvis man ikke dyrker sex og bruger kondom, så var det nærmest også så farligt. Ja. Godt så. Så langt, så godt. Og Sisse Marie Velling, du vil også gerne kommentere på, altså den der uvidenhed et eller andet sted, så har I jo også et formelt ansvar som politikere for at finde ud af, at vi lige trods alt første række ved, hvem vi står med. Jamen, jeg er helt enig. Vi har et plejehjem i København, som er LGBT plus plejehjem, og hvor vi har en masse personale, som er blevet uddannet af blandt andet jer og LGBT i Danmark. I hvordan man skal håndtere LGBT plus personer, også når man går ind i alderdommen, fordi vi kunne se, at rigtig mange af vores ældre, og dem har vi mange af i København, ja. De er også hoppet ind i skabet igen, når de skulle på plejehjem. Og derfor har vi arbejdet rigtig meget med, hvordan er det, man som plejepersonale skal arbejde med det. Og det betyder faktisk, at socioskolen, de rigtig gerne vil ud og besøge det plejehjem, ja. Og det er et sted, som rigtig mange elever også gerne vil søge, fordi at det er ikke der findes ikke noget videnscenter om det i Danmark, der findes ikke så mange steder, hvor man arbejder med det, men det er jo en rigtig vigtig viden, synes jeg også, at give til vores sundhedsfaglige personale, når de er under uddannelse, om man så er på sygeplejeskolen eller lægeuddannelsen, eller om man er sosu, så er det rigtig vigtigt, at man får den her viden, og det tror jeg også, vi sådan som politiker på landsplan skal arbejde med, at den del af uddannelsen også bliver helt obligatorisk. Maria Klingsholm, kom lige op til mig. Klingsholm, vil jeg have sagt, fagpolitisk ordfører i FOA, og derfor jo sådan, du får lige den her mikrofon, ja, og helt op på hagen med den. Ja. Ja. Det er jo nogle af dine medlemmer, som vi risikerer skubber nogen tilbage ind i skabet igen. Nu har vi arbejdet i årtier på at få folk ud og tale åbent om både seksualitet og risikoen for at få HIV. Hvad siger du til det? Altså, jeg synes jo, det er drøn ærgerligt, og jeg tror faktisk, da jeg havde samtalen med dig, så havde jeg det sådan, jamen, altså, vi lever i 2024, er det overhovedet nødvendigt at have den her Hvorfor stiller samtale? Du sådan en dårlig spørgsmål, dame? Ja. Sådan en dårlig spørgsmål, hvorfor skal vi have den her snak? Det er da fuldstændig åbenlyst for alle, at det ved vi jo godt, og jeg troede faktisk også, at dem, som vi repræsenterer, var mere oplyst, end de var. Ja. Altså, så det kom faktisk lidt som en kæmpe, kæmpe stor overraskelse, og især det, der du sagde. Og jeg lyttede også lige lidt til din historie, Jakob. Det her med, det var ikke på arbejdspladsen. Altså, det var jo sundhedsvæsenet, men vi møder det her, og jeg tænker bare, det burde det jo ikke være. Fordi nej. Jeg begyndte straks at reflektere over, hvad er det så for et møde i forhold til arbejdspladsen. Men nej, det var, jeg var lidt i chok. Og så er det jo sådan, at lige præcis dine medlemmer i den der socioverden er jo folk, som vi rigtig gerne vil have til at komme på arbejde, så vi skal jo ikke gøre dem bange heller, de skal jo ikke løbe hjem igen. Eller, og tværtimod, så vil vi jo, nu er det jo også fedt, du er skolelærer, så du bliver bare der. Men potentielt, så kunne vi jo også godt tænke os nogen, der arbejdede med de her fag, og som ikke forskrækkede deres hverken beboere eller borgere eller kollegaer. Altså, hvad er det for en opgave, vi står overfor herude i sundhedsvæsenet? Oplysning. Altså det synes jeg synes, det går igen. Det er simpelthen oplysning, hvad er det, vi har med at gøre. Kan du mærke en oplysningsopgave, der også lander lidt på dine skoler? Selvfølgelig kan jeg det. Ja. Hvordan det lyder den? Hvordan lyder den? Jeg tænker helt klart i forhold til vores uddannelse. Det er fint i forhold til sosu-skolen her i København, men vi har også sosu-skoler rundt i resten af Danmark. Og apropos, i Jylland og på Fyn. Ja. Så måske skulle der være et eller andet obligatorisk i forhold. Det er jo, kan vi sige, FOA, der er jo ejer vores sundhedsuddannelser, i hvert fald på det område, så det kan vi jo tale ind, og det vil jeg da helt klart gå med tilbage og sige, der er en opgave der. Og der var faktisk hjælp at hente, kan jeg se, Susanne Dam, der er hjælp fra en professor. Du rakte lige poten i vejret. Nej, du har din egen mikrofon, så den kan du bare tale ind. Ja. Hvordan tænker du, at du kan hjælpe ud i en faggruppe der, som tydeligvis har brug for noget oplysning og noget tryghed?
Jamen, jeg står selv og underviser de kommende læger i København, og jeg ved, vi underviser i HIV. Det er simpelthen det emne, jeg har fået lov at undervise i, og jeg ved, at de får alle sammen at vide, at man smitter ikke, hvis man har HIV og får behandling. Mm. Og det er egentlig også relativt overbevist om, at sker i alle de andre sundhedsuddannelser. Så det, jeg tænker, måske skal være i jeres kampagne, det er noget opdatering, fordi jeg er sådan set enig med dig i, at der nok er nogen, som er uddannet tidligere, som har en anden oplevelse af HIV, og hvis ikke lige det område, man har arbejdet indenfor, kan jeg godt forestille mig, at der måske er nogen, der godt kunne trænge til lidt efteruddannelse. Ja. Hvad tænker du? Det er jo sådan lige lugt ind i Københavns Kommune, altså frontmedarbejderne, som skal ud og have noget kompetenceløft. Hvad er opgaven? Jamen, altså, jeg synes, det er jo super dejligt, at FOA er her, eller er repræsenteret til at netop også tage det med tilbage. Vi tager det med til København, også, som blev introduceret. Lige nu har vi en ret magtfuld politiker, som også har indflydelse i KL, ja, så den vej kan vi også godt gøre det. Det er så dejligt. Ja. Altså, der er enormt stor vilje til at kunne løfte det her. Mm. Men jeg vil gerne lige sige en ting. Anja, det der lidt interesserede mig, da jeg er gået rundt her til folkemødet og snakker med rigtig mange mennesker, og så blev jeg spurgt om, skal du deltage i nogle debatter? Så sagde jeg, ja, kun et enkelt et. Og det er omkring HIV. Du har simpelthen prioriteret denne her sag nu. Men det er kun derfor, jeg nævner det. Det er også for at sige, at reaktionerne overraskede mig, apropos det der med oplysning og kampagne, for der var rigtig mange, der var sådan, nå, okay. Altså, der er et eller andet sådan, det er som om, at den generelle offentlige debat har været sådan meget lavt, og det er ikke en kritik til jer, men det er bare for at sige, at måske skal man begynde at snakke om det igen, fordi ikke mindst der er sket en lille sådan stigning i smitten, og derfor kunne det være interessant at tage det op. Der var mange, der var overrasket, at vi havde det her tema. Ja. Og det der med, helt almindelige borgere, jeg snakkede med. Ja. Og det der med, at man skal løfte debatten, det må vi jo se, hvem man så er, og hvordan man gør det klogt. Det er blandt andet os, ja. Se, nu kunne jeg godt tænke mig, at vi lige kigger på en myte mere, fordi indtil videre går det jo meget godt med afstemningen herovre, selvom du lige fik viftet lidt, Hildes. Det har vi glemt igen, ikke? Men lad os lige prøve en gang, for nu har jeg faktisk et udsagn, som handler om livet med, ikke bare stigmatisering, men også livet med HIV. Og jeg kunne godt påstå, at personer med HIV lever kortere end personer uden virussen. Du står der og tænker, det ved du ikke. Hvad med at kigge ned på dit bagland? Jeg kigger ned på mit bagland, og så siger jeg, forklare mig, hvad tænker. Det er meget interessant. Lad os lige, jeg tror lige, vi skal spille et lydklip mere. Men jeg kan godt møde nogen på en dating-app i dag, som siger, jeg vil ikke mødes med dig og have sex med dig, fordi du har HIV. Hvor jeg så siger, jamen, jeg er velbehandlet HIV, jeg kan ikke smitte. Og der møder man uvidenhed selv inden for mit eget miljø, inden for det homoseksuelle miljø, som ikke kender til det her. Og det er måske ikke en helt ubegrundet angst. Susanne Dam Poulsen kom lige frem til mig, fordi den der komorbiditet, som det jo hedder på mundret dansk, altså at nogle sygdomme hænger sammen med nogle andre sygdomme og skaber en større risiko. Hvad er det, vi ved? Jamen det, vi ved, er, at når man lever med HIV, så lever man 5-8 år kortere end folk, der ikke har HIV. Vi ved også, at hvis man ser på antallet af år, hvor man ikke fejler noget andet end HIV, så taler vi om i størrelsesorden 15-20 år kortere, hvis man lever med HIV. Så det at leve med HIV hænger sammen med, at man også har højere risiko for at få andre sygdomme. Det kan være hjertekarsygdomme, det kan være lungesygdomme, det kan være kræftsygdomme. Som læge, fagperson, så er det jo mit ønske for det første for personer med HIV, at de kan leve lige så lang tid som alle mulige andre. Jeg synes også, at det, vi skal være opmærksom på, er, at personer med HIV kan leve lige så raskt
som alle mulige andre. Og det er jo derfor, du går på arbejde hver dag for at lige sikre, præcis, at den livskvalitet er smadret god. Vi skal tale meget mere det, om det lige om et øjeblik, men allerførst så skal vi lige sige farvel til Københavns Kommune og KL. Kommunerne har simpelthen et stramt program. Det var godt, du fik den her med, Sisse Marie Velling, fordi du var lidt i tvivl om, hvorvidt der faktisk er komorbiditet. Du blev klogere, det blev du forhåbentlig også, Hjeltes. Det gør jeg, tak. Så tak, fordi I var her, og rigtig god kamp videre. I får lige en applaus på vej ud. Skal vi ikke lige sige det? Og kom godt hjem. Kom godt hjem. Se, Jacob, må jeg ikke låne dig igen? Jo. Fordi du var faktisk en, der sad med et rødt kort, og, og jeg blev der sådan... Ja, det ved jeg. Hvad du har det rarest med? Du må godt blive sådan. Det er jo ubehageligt, at der er sygdomme, som, som på en eller anden måde angriber, fordi der er jo noget med, at, at man bliver mere sårbar, når man er HIV-positiv. Hvad tænker du om det? Jamen, det er skræmmende, altså især fordi hjertekarsygdom, det er jo også en folkesygdom nærmest, ikke? Det har jeg selv i mine gener fra mine forældre, så det er jo ikke rart, det er ikke rart at vide, selvfølgelig, det er det ikke. Jeg er så glad for, det er Susanne, der er din læge. Hun holder rigtig godt øje med dig, sådan så at du selvfølgelig bliver mindst 80, ligesom alle andre fornuftige mænd i det her land, ikke? Men, hvad tænker du om sådan en komorbiditet? Det er jo ubehageligt, ikke? Jeg havde det røde kort op, så jeg troede faktisk, at man med HIV kunne leve lige så længe som andre. Ja. Altså det med at leve med en multisygdom, eller multisygdom, hvor man lever med mere end én sygdom, det er jo det er rigtig forfærdeligt. Jeg tror, at jeg fik talt inden for danske regioner, at over 50% lever med to eller flere sygdomme. Så det er jo ligesom, at vi bare endnu en gang lægger noget til. Ja. Så det kommer virkelig... vi ind i den der sædvanlige, var jeg lige ved at sige, ulighed i sundhed. Hvis man først fejler noget, så er der risiko for, at når man så fejler noget mere, så kigger det rigtig hårdt ind. Altså for at man kan tale om lighed i sundhed, så bliver vi nødt til at tale om, at der er ulighed i sundhed. For ellers vil vi ikke stå og tale om. Så der er ulighed i sundhed, og særligt når man taler om multisygdomme. Mm. Det, som der er rigtig godt, det er, at vi får mere og mere fokus, og vi taler i hvert fald rigtig meget om, at vi har multisygdom, og prøver ihærdigt at gøre noget ved det. Ja. Se, jeg var lige ved at sige, nu har du selvfølgelig vundet her, fordi resten af panelet opgav undervejs. Men jeg kunne egentlig godt have lyst til at tage en lille myte mere, fordi jeg synes, der er jo nok at arbejde med. Skulle vi lige prøve at runde det, som handler om... Lad os se, vi tager en rigtig god en her. Jeg har en rigtig god en her, som handler om etniske minoriteter. Fordi det er der, hvor vi pludselig kigger ind i en ny virkelighed, som vi ikke har haft før. Er I klar med kortene? Det er godt. I bevæger jer allerede. Se, min påstand er, at der er højere forekomst af HIV blandt etniske minoritetsgrupper i Danmark, end blandt etniske danskere. Kommer jeg på, hvad det er for noget? Ja, du siger også nej. Fortæl lige, lad os lige prøve at få en lidt fakta på det, Anders. Hvad er det, vi ved? Ja, vi ved, at i runde tal, så er en tredjedel af dem, der bliver fundet positive, de folk, der tilhører etniske minoriteter. Og det helt store problem her er, at det er den gruppe, de etniske minoriteter, som bliver fundet meget sent i deres HIV-forløb, altså hvor virus er begyndt at ødelægge immunforsvaret. Jeg kan godt lide, at du belager professoren. Nej. Ja. Jeg sidder og kigger Når du kigger den vej, for at komme ud. Mig. Nå, det var det, der skete. Jeg sidder ikke og belager Susanne. Det vil jeg aldrig ture. Nej, det er godt. Jeg var bare lidt i tvivl om, hvem det var, du talte til. Men det var mig, jeg bare... Ja, du talte ud i rummet. Ja. Og der fik jeg lige også lige forskrækket dig lidt midt i det hele, fordi jeg lige afbrød dig. Men hvad knytter sig til? Fordi jeg tænker... Det er jo en helt konkret udfordring, altså en befolkningsgruppe, som måske ikke er nødvendigvis så velintegreret i samfundet, som kan være sværere også at komme i dialog med og passe godt på, og også passe på, at de beskytter alle mulige andre, så vi ikke spreder smitten. Det er et rigtig antropologisk projekt det her for dig, ikke? Hvad tænker du om det? Jamen jeg tænker, AIDS-fondet laver et enormt flot arbejde, for at række ud i det homoseksuelle miljø og opfordre til test der. De sidste 8 år er der ikke nogen, der har lavet noget målrettet arbejde i forhold til de etniske minoriteter. De er ligesom, om man så må sige, tabt bag en vogn. Og et af problemerne er her også, at som jeg sagde før, de bliver fundet meget sent i deres forløb, og
at være HIV-smittet i mange af de etniske minoritetsgrupper er forbundet med en skam, som er langt, langt større end den, som Jakob beskrev for os lige før. Så det er faktisk svært at arbejde med kulturelt. Tusind tak skal du have. Jeg tænker, der er jo også faktisk et lille stykke ubehagelig fakta, som er, at 1% af alle i Ukraine er HIV-positive. Og det er en stor gruppe, som bor i Danmark, eller en voksende gruppe, der bor i Danmark, af rigtig gode grunde, heldigvis i øjeblikket. Hvad tænker du om det? Der er der også en risiko for noget fremmedfrygt her. Jeg ser alt muligt for mig. Hvad tænker du? Jamen, jeg tænker, det er ikke noget, vi kan løse alene politisk. Vi skal have civilsamfundet på banen. Altså alle de her gode AIDS-fonden og HIV Danmark og sådan nogle ting, der bliver vi simpelthen nødt til at få på banen til at få hjælp. Jeg tror, at de er de bedste til at komme ud i de her miljøer, for det er talsat. Jeg kender ikke sådan en sammensætning i Ukraine, men jeg har en forestilling om, at det at være homoseksuel i Ukraine måske ikke er lidt mere tabuiseret end eksempelvis i Danmark. Ja, som det kunne godt rime på Rusland, tænker jeg umiddelbart. Det vil jeg skal jo ikke gøre mig sådan klog på sådan nogle politiske forhold. Så det er sådan, det er jo min egen forforståelse, jeg bringer ind. Så der er en kæmpe opgave for civilsamfundet at få det her i talesat. Rent politisk, der kan vi gøre noget strukturelt, og det gælder sådan set både danske etniske, men også andre etniciteter, at vi lykkes ikke kun med, at det er FOA og AIDS-fonden, der gør noget. Vi lykkes også ved, at man så nationalt laver nogle kampagner, som ligesom får et talesat, at det er ikke farligt at hive. Men jeg står, når jeg hører det her, så tænker jeg, at i går så var jeg inde og have en debat omkring at have kræft. Kunne vi forestille os, at man vil have samme skam og tabe omkring at have en kræftsygdom? Mm. Altså, den kunne man bare lige vende på hovedet. Ja. Du og jeg havde debatten sammen, kan man sige. Ikke? Så, til trods for, at det jo også på en eller anden måde er en livsstil, som gør, at man får den sygdom. Der er jo et andet, som er beslægtet. Det tror jeg faktisk ikke at sige, men det er jo fuldstændig rigtigt. Nej, men det siger jeg, fordi sådan er det, at du sagde til den, der har lungekræft, at du selv skyld i det, fordi du har røget og sådan nogle ting. Ikke? Så det vil man jo aldrig nogensinde... Fuldstændig vanvittigt. Ja. Se, Susanne, det er jo, vi skal have rundt den her debat af, og vi bliver nødt til at kigge en lille smule frem, fordi vi vil jo gerne gøre noget rigtig godt. Jeg ved, at der er en handleplan på HIV-området. Den er tilbage fra 2011 eller sådan noget, da du kiggede på den, fordi jeg fik dig lige til at øje ned igennem, så sagde du, den er jo nærmest vintage eller et stykke antikvar. Vi skal have gjort noget ved det. Opgaven ligger selvfølgelig hos Sundhedsstyrelsen, men hvis vi nu lige skulle give den et par ord med på vejen, hvad skulle der til, hvis man som nation skulle arbejde rigtig fornuftigt med den her dagsorden? Vi har en handleplan tilbage fra 2011, som primært fokuserer på, at folk de skal testes, så vi undgår det, der hedder sentester af dem, der kommer ind og har måske sygdom allerede relateret til HIV. Jeg synes, det vi mangler i handleplanen, det er selvfølgelig, vi vil godt have testet alle, og der er jo noget omkring afstigmatisering, noget omkring information. Information til de sundhedsprofessionelle om, hvem er det, hvor at man skal have denne her HIV-test siddende rigtig løst. Men så mangler der også rigtig meget i forhold til, hvad gør vi så for de personer, som allerede er smittet med HIV, for de er slet ikke nævnt i den handleplan, der findes. Så de her 6.000 mennesker, der lever med HIV, hvad gør vi for, at de kommer til at leve længst muligt, bedst muligt, have bedst mulig livskvalitet? Så du glæder dig til at have den dialog med Sundhedsstyrelsen, så snart de ringer og siger, Susanne, hvad er det nu, vi skal skrive her ned imellem linjerne, hvor der er nogle huller? Altså, hvis du kunne sikre, at jeg får en invitation, så vil jeg rigtig gerne snakke med dem. Jeg tænker, at vi i hvert fald rykket et skridt nærmere. Hvordan sikrer vi den her gode dialog fremover? Fordi der er jo utrolig meget viden i det her rum. Altså, hvis man da bare kunne sætte folket her til at skrive en handleplan, så var vi langt, ikke? Jo, altså, jeg tænker, at vi skal have revideret den handleplan, og jeg kender jo sundhedsministeren, kan man sige. Jeg gør det ikke. Løde, ja. Så jeg tænker, hvis nu vi alle sammen skriver til hende, og jeg har jo mulighed for at tage op i Danske Regioner Sundhedsudvalget, som giver alle de her instrukser og vejledninger. Jeg er faktisk lidt overrasket over, at handleplanen er så gammel. Jeg kan huske, at vi talte sammen, så tror jeg kom til at sige, at gud, jeg troede, det var en glemt sygdom. Så det er jo rigtig vigtigt, at vi har de her debatter, og vi får i talesat, at det ikke er en glemt sygdom. Og så skal vi jo selvfølgelig have dem ind, som... Jamen, det er en glemt sygdom. Det er jo det, der er problemet. Ja, så det var ikke for at være nedladende af noget andet, da jeg sagde, det var bare sådan, tror jeg, det var min første reaktion på. At, og det havde du jo fuldstændig ret i. Ja. Se, tusind tak for at gøre os klogere som eksperter og ansvarlige for, hvordan praksis fungerer. Tusind tak for at løbe videre med det politiske budskab, og ture også stå der og flashe både stor viden, men også lidt uvidenhed. Det er jo ikke nogen skam. Tværtimod, så er det jo så fint at kunne tale om ude i det store plenum. Tusind tak igen, Jakob, fordi du sætter os i gang med en så følsom og også svær debat. Og jeg tænker, der har også været noget i det her, som måske også har været udfordrende for dig. Ja. Altså, så vi er i det sammen, ikke også? Tak for at stemme med. Det har været dejligt at være sammen med jer. Mm-hmm.